Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man hækler det her mønster, som kaldes corner to corner. Det er et rigtig sjovt mønster at lave. Det er en lidt anderledes måde at hækle på, end du måske er vant til, fordi man hækler fra det ene hjørne til det andet. Så i stedet for at hækle i rækker, sådan som du er vant til, så hækler du simpelthen fra hjørne til hjørne. Mønstret her, det kan du bruge til utrolig mange ting. Det giver et rigtig flot og tæt mønster, som er ret hurtigt at lave, da det hækles i stangmasker. Så hvis du for eksempel har lyst til at lave et fint tæppe, eller nogle fine håndklæder eller vaskeklude, så vil jeg virkelig anbefale det her mønster. Så lad os se at komme i gang. Det allerførste, vi skal gøre, det er selvfølgelig at lave en lykkemaske. Og for at lave min allerførste række, der skal jeg i alt lave 6 luftmasker. Så jeg slår om garnet og fører igen lykken på nålen. Det var 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Jeg skal nu springe de første 3 masker over. 1, 2, 3. Og her i den fjerde maske skal jeg lave en stangmaske. Så jeg slår om garnet. Fører nålen ind i masken, trækker en lykke op, slår rundt om garnet, fører igen 2 lykker, slår om garnet igen og fører igen 2 lykker. Og jeg skal herefter lave en stangmaske mere i de næste 2 masker. Så 1 og 2. Og sådan ser faktisk min allerførste række ud. Jeg skal nu vende mit arbejde for at starte række 2. Og for at starte række 2 laver jeg igen 6 luftmasker. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igen springer jeg de 3 første luftmasker over, og i den fjerde maske laver jeg en stangmaske. Og jeg laver også en stangmaske i de næste 2 luftmasker. Så jeg har nu den første lille blok her i række 2, og i række 2 skal jeg have i alt 2 af de her små blokke, hvor jeg har 3 luftmasker og 3 stangmasker. Så jeg springer de 3 almindelige stangmasker over og fører nålen ind i det lille luftmaskehul, som du kan se her. Og her laver jeg en kædemaske. Og herefter laver jeg 3 luftmasker. Jeg skal nu lave 3 stangmasker ned i det samme luftmaskehul. Så det var 1, 2 og 3. Så hermed bliver jeg færdig med min anden række, som ligner sådan et lille hjerte faktisk. Og herefter kan jeg så gå i gang med række 3. Jeg gør først det, at jeg vender mit arbejde om, og herefter skal jeg igen lave 6 luftmasker. Så 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og nøjagtigt som jeg gjorde ved de foregående rækker, så springer jeg de første 3 luftmasker over og arbejder ind i den fjerde maske fra nålen. Og her skal jeg selvfølgelig have en stangmaske. Og igen laver jeg en stangmaske i de næste 2 masker. Og igen springer jeg de 3 almindelige stangmasker over og fører min nål ind i det lille luftmaskehul, som du kan se her. Og jeg laver her først en kædemaske.
Herefter tre luftmasker. Og herefter tre stangmasker ned i det samme hul. Og igen springer jeg de tre stangmasker over og fører min nål ind i luftmaskehullet, som jeg har her. Og her laver jeg først en kædemaske, tre luftmasker og tre stangmasker. Det var så slutningen på række 3, hvor jeg har tre små blokke af masker. Jeg skal nu lave række 4, og allerførst så vender jeg mit arbejde. Og række 4 kan jeg lave på nøjagtig samme måde som række 3. Her skal jeg bare have 4 blokke i stedet for 3, og på den måde så forøger jeg hver række med en ekstra lille blok her, hvor jeg har 3 stangmasker og 3 luftmasker. Så jeg starter altså med at lave 6 luftmasker. Jeg springer de tre første luftmasker over og laver en stangmaske i den fjerde maske fra nålen. Og en stangmaske i de næste to masker. Og jeg springer tre stangmasker over og laver en kædemaske. Tre luftmasker og tre stangmasker ned i luftmaskehullet. Vi springer tre stangmasker over, laver en kædemaske i luftmaskehullet, laver tre luftmasker og laver tre stangmasker ned i det samme luftmaskehul. Og en aller sidste gang for række 4. Vi fører nålen ind i luftmaskehullet og laver en kædemaske. Laver tre luftmasker. Og tre stangmasker ned i det samme hul. Det var række 4. Vi kan nu fortsætte med række 5. Og vi vender arbejdet. Og vi fortsætter på nøjagtig samme måde, indtil vi er tilfreds med størrelsen på vores lille firkant her. Ved slutningen af række 6 er jeg ved at være tilfreds med både bredden og længden på min lille prøve her. Så jeg skal nu ikke lave flere udtagende rækker. Jeg skal nu til at lave mine indtagende rækker for at danne den anden del af min lille firkant her. Så det jeg gør, det er at jeg vender mit arbejde. Og i stedet for at lave mine 6 luftmasker, som jeg normalt gør, så vil jeg i stedet lave en kædemaske i mine 3 første stangmasker. Så jeg fører nålen ind i masken og laver en kædemaske. Og jeg laver en mere
Og en allersidste her. Og i mit luftmaskehul, som du kan se her, så fortsætter jeg på samme måde, som jeg gjorde ved mine øvrige rækker. Så jeg laver en kædemaske, og herefter tre luftmasker, og herefter tre stangmasker ned i det samme hul. Og resten af rækken fortsætter jeg på samme måde som alle de øvrige rækker. Det er kun hver gang jeg starter min rækker, at jeg starter lidt anderledes, end jeg gjorde ved de udtagende rækker. Her ved slutningen af rækken skal vi også gøre det lidt anderledes, end vi gjorde ved de udtagende rækker. Vi skal nu blot lave en kædemaske ind i luftmaskehullet. Og herefter vender vi arbejdet. Og i de næste tre stangmasker skal vi igen lave tre kædemasker. Så 1, 2 og 3. Og herved kan du så begynde at se, at vi har dannet hjørnerne på vores lille firkant. Og igen kan vi fortsætte som ved de øvrige rækker. Vi laver en kædemaske, tre luftmasker og tre stangmasker ned i luftmaskehullet. Her ved slutningen af rækken skal vi igen lave en kædemaske ind i luftmaskehullet, som du kan se her. Og vi vender vores arbejde, og igen skal vi lave en kædemaske i de næste tre stangmasker. Og vi fortsætter på nøjagtig samme måde, indtil vi kommer til vores allersidste hjørne. Hermed mit allersidste hjørne, og for at slutte af, så laver jeg simpelthen bare en kædemaske ind i det luftmaskehul, som du kan se her. Og jeg trækker lidt i min lykke, klipper mit garn, og fører garnen ind i lykken, og strammer til. Og sådan laver man altså corner to corner mønstret. Jeg håber rigtig meget, at du har nydt min lille video her, og tusind tak, fordi du så med. Hvis du har lyst til at se mange flere af den her slags videoer, så er du meget velkommen til at abonnere på min kanal, og husk også at tilslutte notifikationer, så du bliver informeret, når jeg har en ny video. Jeg håber, vi ses næste gang. Hej hej!